Racisme Nyt TV-SV. Hej og velkommen til Racisme Nyt. I dag så har vi snakket med Christian fra ledelsen i FC Fredericia om racisme. Og inden vi kommer dertil, så skal vi lige have nogle statistikker på bordet. Fordi det er nemlig hver tredje person på fodboldbanen, der oplever racisme. Tilråb som sorte svin og abelyde. Det er ikke en sjældenhed for sorte folk eller indvandrere. Og de sker mere og mere. For 31% er ofte negative tilråb, som relaterer sig til racisme. Det viser en ny undersøgelse, der har kortlagt diversiteten i fodbold Danmark. Så er vi klar til interviewet. Kom her, Victor. Hej Christian. Hej. Vi er rigtig glade for, at du har afsat tid til at have mulighed for at lade os interviewe dig i dag. Så lad os gå i gang. Ja. Oplever I meget racisme på stadion? Nej, det gør vi faktisk ikke. Enkelte gange kan der godt komme nogle tilråb fra tilskuere, men det er meget, meget sjældent, vi oplever det her. Så kan det jo være, at andre klubber, som har flere spillere, som ikke er danskere, kan opleve mere, end vi gør her. Men vi har da haft vores spillere igennem tiderne, som ikke kommer fra Danmark, men det har ikke været et udbredt problem. Det hører heldigvis sjældent hørende til. Ja. På hvilke tidspunkter hører I det mest, altså nogle racistiske tilråb? Jamen det vil jo komme under kampen jo. Og så vil det jo typisk være for udholdsfans, hvis det foregår her, da de jo muligvis har siddet i en bus et par timer på vej over og fået nogle øl indbords og noget alkohol, som jo desværre gør nogle gange, at man kommer til at sige nogle ting, som ikke er så kloge. Og hvis vi så lige kommer foran med et par mål, så kan det jo godt nogle gange blive for meget for udholdsfans. Hvordan håndterer I det i klubben? Vi har en, der hedder Martin, som er vores sikkerhedschef. Han arbejder for et firma. Han ejer et firma i Odense, som vi hyrer ind til at stå for sikkerheden på stadion. Så hvis dommeren hører noget under kampen, så siger dommeren det til fjerdedommeren, som står hernede ved sidelinjen, som så kan sige det til en vagt, der altid står ved siden af fjerdedommeren. Og så kan den vagt rapportere det op til Martin, som sidder oppe i vores sikkerhedsrum med videoovervågning. Og så vil de så prøve at sidde og se på video, om de kan finde ud af, hvor det kommer fra og hvem der har sagt det. Og så vil de jo så pågribe den person efterfølgende. Kender I nogle spillere, som ikke vil spille på grund af racistiske tilråb? Nej, ikke hos os. Jeg kan godt se desværre op i tiden nu her senest med en målmand nede i Milan, som jo ikke vil spille mere. Men nej, vi har ikke haft nogen tilfælde af den karakter her på stadion. Hvordan reagerer I på racisme? Jamen altså, vi tolererer det jo under ingen omstændigheder. Så det vil jo sige, hvis vores sikkerhedschef Martin finder frem til den person eller de personer, som har ytret sig racistisk, så vil vi pågribe dem og bortvise dem fra kampen og give dem karantæne herudefra. Ja. Og også overgive dem til politiet. Ja. Har racisme nogle konsekvenser i klubben? Altså man kan sige, jeg tror aldrig, jeg har oplevet, at det er en spiller eller en træner på den måde, der udviser racisme. Det er jo 99 ud af 100 gange tingene foregår på tilskuerpladserne, og det er jo ligesom jeg sagde før, så vil de jo blive bortvist og få karantæne, hvis vi finder ud af, hvem der er. Ja. Tror du, at I som klub vil kunne hjælpe med at mindske racisme? Man kan altid lave diverse kampagner og andre tiltag selvfølgelig for at gøre det, og det vil helt sikkert også hjælpe, men der vil desværre også bare altid være nogle enkelte få personer, som skal ødelægge det for alle. Så jeg tror desværre ikke, man kan få det 100% udryddet for sportens verden, men det er klart, at man kan måske hjælpe det på vej. Ja, sidste spørgsmål. Ja? Har I nogensinde oplevet racisme for trænere eller spillere? Nej, det har vi ikke. Okay. Nej. Tak for det. Selv. Ja, jeg tænker tak. Tak til Christian for det interview. Vi har fået en masse god besvarelse der, så nu vil vi op videre.